det her det er X-Factor. Jeg er Blackman, og vi skal se Freaking Magnus, tror jeg vist. Ja, Freaking Magnus. Han kommer og synger klokken var lidt i 10. Her er han. Ja, hvad så? Glemte mor at vække dig, så bussen kørte, og du selv skulle finde vej. Og var der modvind og lidt støvregn, helt ærligt, hvor besværligt, jeg savner dig. Klokken var lidt i 10, du skulle møde klokken 9, du dukkede aldrig op, og alle folk kunne se det. Nu må det stoppe, men var det min fejl? Var jeg lidt for længe om at rose dig? Jeg gav dig 7 i engelsk, men du bad om mere, meget mere, og fik nej. Ej, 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 ej. Åben benbrud und hofteskridt. Skal der til, hvis du ikke skal være med?